Oh no, I see a spider web is tangled up with me, and I lost my head and thought of all the stupid things I'd said. Det er godt, Jacob. Hvad vil du sige til ham, når du kommer derop? Jeg vil sige til ham. Jeg tror, jeg vil spørge ham om noget. Jeg vil spørge ham om en af de store uopklarede ting her i verdenshistorien. Og det er? Hvem opfandt en bybtallerken? Det bliver spændende, så må vi simpelthen få et svar, når du kommer ned igen. Så vi vender tilbage. Oh no, I see a spider web and it's me in the middle. So I twist and turn, but here am I in my little bubble, singing out, I never meant to cause you trouble. I never meant to do you wrong. What if I ever caused you trouble? Oh no, I never meant to do you harm. Hvor er vi henne nu? Det er top. Så er vi sgu til VM i surf. Og det er bare Vi er nede sammen med alle dudesene. Og der er dudesene. Og der er god bølge. Det var nok den 7. sværdighed, vi skulle se i dag. Og det er nummer 7, som er lukket. Så det er en rar guide, vi har med, er det ikke det? Jo. Rar guide, den er ikke så helt lige med åbningstid. They spun away for me. Hvad lugter der herinde, Sofus? Jeg bliver ikke med til at lave det. Hvad lugter der, Stig? Jeg vil ikke helt huske det. Ja, hvad lugter der? And Uruguay is nothing. Uruguay goes to the final in a very difficult way. So, like every